Ja, jeg skal sige lidt om varians og spredning for et observationssæt. Og det gør jeg bedst ved et eksempel. Og her har jeg valgt et ugrupperet observationssæt. Det er en klasses fordeling på karakterskalingen, altså hvor mange der har fået hvilken karakter, vi ser her. Og vi starter med variansen. Først skal jeg måske lige sige, at spredning og varians, det er to tal, man kan beregne. Jeg kan lige skrive dem her. Varians og spredning. Det er altså to tal, vi kan beregne. Ligesom vi kan beregne et middeltal eller en median, så kan vi også beregne varians og spredning. Og de to tal siger noget om, hvor spredt vores observationssæt er. Og hvad mener man så med det? Det vil jeg komme ind på senere. Men lad os komme ind på, hvordan vi beregner det. Vi starter med variansen. Det er vi nødt til at gøre, fordi spredningen beregnes ud fra variansen. Og formlen for varians, den ser sådan her ud. Jeg skriver den lige op først. Vi har 1 divideret med store n minus 1. Og så har vi en sum af xi, som svarer til de enkelte observationer, minus noget, jeg kalder x-streg, som svarer til middeltallet. Det ser lidt voldsomt ud, men den skal vi nok lige få forklaret. Hvis vi starter herover, store n her, det er antallet af observationer. I vores tilfælde, der er det 20 observationer. X med en streg over, det svarer til middeltallet, det vil sige gennemsnittet af vores observationer. I vores tilfælde svaret er gennemsnittet 5,25, altså karaktergennemsnittet. Og xi herinde, det svarer til de forskellige observationer heroppe. Og jeg tror, det giver mest mening, hvis jeg prøver at skrive, hvordan det beregnes. Altså 1 divideret med 20 minus 1. Jeg kunne også have skrevet 19, men nu skriver vi det sådan her. Og så kommer den her sum, hvor første led i summen, det er karakteren minus 3 minus middeltallet eller gennemsnittet, som var 5,25. Det ved vi godt, hvordan vi beregner. Og det skal i anden. Og så ganger det med 0. Og det gør jeg, fordi at der er 0 af de her observationer her. Så egentlig havde jeg ikke behøvet at skrive det, men nu gør jeg det for en god ordens skyld. Så går jeg videre til den næste observation, som er karakteren 0. Og jeg siger 0 minus 5,25 i anden, og det ganger jeg med tallet 2, fordi der er 2 af denne her observation, karakteren 0. Og vi har lige plads til en til. Det bliver så karakteren 2, som jeg trækker gennemsnittet fra og sætter i anden. Og det skal jeg så gange med, det er der ikke helt plads til her, men jeg skriver det alligevel, 4, fordi der er 4 af de her observationer. Den får sådan en bølgestreg, og den er altså heroppe. Og sådan kunne jeg altså blive ved. Indtil jeg når op til det sidste led, som jeg så vil komme til at hedde 12 minus 5,25 opløftet i anden, og det skal ganges med 1, og så lukker jeg min sum her. Og det er selvfølgelig noget af et regnestykke, men hvis man laver det regnestykke, så kommer man frem til tallet 12,3, sådan cirka. Og det er altså variansen for det her observationssæt. Læg mærke til, at jeg har parenteser rundt om hele summen her, sådan så hele summen bliver divideret med tallet 19 her. Variansen siger ikke direkte noget om observationssættets spredning. Det gør derimod spredningsparameteren her. Og den er heldigvis nem at finde, når vi har beregnet variansen. Så kan vi finde spredningen. Og det plejer vi at markere med tallet sigma, og det er simpelthen kvadratroden af variansen. Og det vil sige, at det er kvadratroden af ca. 12,3 i vores tilfælde.
hvilket giver ca. 3,5. Og hvad siger det så om vores observationssæt? Ja, hvis vi ser på, hvordan vi har beregnet først og fremmest variansen, hvis vi ser på formlen heroppe, så det vi har gjort, det er, at vi har taget hver enkelt observation, og så har vi fratrukket gennemsnittet for hele observationssættet. Det vil sige, at det vi egentlig beregner her, det er en form for afstand fra hver observation og hen til gennemsnittet. Grunden til, at vi kvadrerer afstanden, altså sætter den i anden, det er, at vi ønsker kun at få positive tal i den her sum. For ellers så kunne vi jo risikere, lad mig give et eksempel, lad os sige, at vi har et observationssæt, der ser sådan her ud. Det skal altså forestille at være symmetrisk. Det vil have et middeltal her, et gennemsnit, der ligger herinde. Og alle observationerne ligger langt fra gennemsnittet, men på hver sin side af gennemsnittet, og dermed vil variansen blive 0, hvis ikke er vi kvadreret herhenne, fordi så vil afstandene ind til, altså denne hers afstand hen til middeltallet, vil gå ud med denne hers afstand. Den her afstand herover, den vil være negativ, og den her vil være positiv. Og variansen af det her sæt her, det vil blive 0. Og det er jo ikke særlig intuitivt. Derfor så vælger vi altså at kvadrere vores afstand her mellem observationen og gennemsnittet, for kun at få positiv led. Og så dividerer vi altså med noget, der svarer til alle observationerne, minus 1 dog. Forklaringen på det er lang og kompliceret, så den vil jeg ikke komme ind på her. Men det er sådan en slags middelafstand til gennemsnittet, dog kvadreret. Kvadreret, læg mærke til det, og derfor må vi tage kvadratroden, når vi så vil have den egentlige afstand. For det her op, det er sådan en, variansen er sådan en sjov kvadreret afstand. Vi er egentlig mere interesseret i den rigtige afstand, derfor tager vi kvadratroden hernede for at finde spredningen. Og spredningstallet hernede, 3,5, det siger altså noget om den gennemsnitlige afstand mellem observationerne og middeltallet, gennemsnitsværdien. Rent intuitivt, så kan jeg prøve at tegne et observationssæt. Et søjlediagram for et observationssæt, man kunne forestille sig, at det her observationssæt ville have et middeltal heromkring. Og så kan jeg prøve at tegne et andet. Nu gør jeg det med grøn. Som ser sådan her ud. Det her observationssæt har muligvis, formodentlig, et middeltal, der ligger heromkring. De har altså samme middeltal, men det grønne observationssæt er ikke lige så spredt som det røde, fordi observationerne ligesom er mere koncentreret herinde omkring middeltallet, hvor heroppe, der ligger de langt fra middeltallet. Så spredningen i det røde sæt her vil være større end spredningen for det grønne sæt. Det skulle gerne give intuitiv mening, det her. Her har vi et observationssæt, hvor det, vi har fået oplyst, ikke er hyppigheder, men derimod frekvenser, som vi kan se heroppe, så er det procenttal, der står. Og ja, der burde egentlig have stået frekvens herhenne. Men vi kan se det som antal procent. Der er altså 10%, der har fået 0, 20%, der har fået 2, osv. osv. Og vi skal se på, hvordan vi kan beregne variansen i sådan et tilfælde, hvor vi kun kender frekvenserne. Formlen for variansen var jo, som vi så før, 1 divideret med antallet af observationer minus 1 gange vores sum her, som hed den i-te observation minus middelværdien i anden. Ja, og her støder vi jo på problemer, fordi allerede når vi kigger på antallet af observationer, så kan vi jo ikke sige noget om det, fordi vi har kun fået et procenttal. Vi ved, der er 100% i alt selvfølgelig, men vi kan ikke sige noget om antallet af observationer. Og hvad gør vi overhovedet med
middeltallet henne? Hvordan beregner vi det, når vi ikke kender de forskellige antal? Ja, hvordan er det nu, vi beregner middeltallet? Lad os lige prøve at se på det. Ja, normalt vil vi lægge alle observationerne sammen og divideret med det samlede antal. Men da vi ikke har det samlede antal, så kan vi ikke gøre det sådan her. Og når vi kun har frekvenserne, så er det, vi gør det sådan, at vi siger, at middeltallet er lig med 0,1 gange 0 plus 0,2 gange 2. Nu er jeg så henne ved observationen 2. Den var der 20% af. Og så siger jeg plus 0,25 gange 4 plus 0,25 gange 7. Nu er vi henne ved observationen 7. Plus 0,15 gange 10 plus 0,05 gange 12. Hvis man gør det, så kommer man frem til 5,25. Det vil sige, at vi ganger altså vores observation 0, 2, 4, 7, 10, 12 med frekvenserne 10%, 20%, 25%, 25%, 15% og 5%. Og på den måde er vi i stand til at beregne middeltallet. Og vi får lidt samme idé, når vi skal beregne variansen. Vi kan ikke dividere med, hvor mange der er, men til gengæld kan vi lave en sum, der svarer lidt til det, vi gjorde med middeltallet, nemlig at sige observation, den første observation minus 3 minus 5,25 i anden gange med 0, for der var 0%, der havde dem, der havde minus 3. Plus, og så går vi videre i summen, 0 minus 5,25, som jo er vores middeltal, i anden gange med 0,1, fordi der var 10%, der havde karakteren 0, så vi ganger med 10% her, eller 0,1. Og vi fortsætter lige nu. Vi kan sige 2 minus 5,25 i anden gange med 0,2, fordi der var 20%, der havde fået karakteren 2. Og sådan bliver vi altså ved, indtil vi når op til den sidste, som så bliver 12 minus 5,25 i anden gange med 0,05, altså 5%. Det bliver vores sum. Og regner man ud, hvad det giver, så får man et resultat på 11,69 cirka. Det er ikke helt det samme tal, som vi fik i det foregående eksempel, hvor vi kendte hyppighederne, og det skyldes, at vi i denne her beregning med frekvenserne her, der dividerer vi sådan set med n dybest set, og ikke n minus 1, som der står i formlen. Men det er sådan lidt et kompromis, vi kan ikke rigtig gøre andet, når vi kun har frekvenserne. Derfor får vi et lidt lavere tal, end vi gjorde før, hvor vi kendte hyppighederne. Nu hvor vi har variansen, så er det nemt at finde spredningen. Den er stadigvæk kvadratroden af variansen. Til sidst vil jeg kigge på, hvordan man beregner variansen for et grupperet observationssæt. Og jeg skriver lige formlen op en gang til. Summen af den i-te observation minus middeltallet i anden. Se, problemet her er ikke ligesom før, hvor vores problem er, at vi ikke kendte antallet af observationer. Det gør vi sådan set nu. Men vi kender ikke de præcise observationer. De er nemlig grupperet, så de fem observationer, der ligger i det her interval, vi ved ikke præcis, hvilken værdi de har. Vi ved bare, at de ligger inde i intervallet 160-170. Men hvilken højde de fem personer havde helt præcist, det ved vi ikke. Derfor kender vi ikke den præcise xi her i formen. Men igen vil vi lade os inspirere af, hvordan vi beregner middeltallet for sådan et observationssæt. Så det skal vi lige minde os selv om. Når vi beregner middeltallet for et grupperet observationssæt, så tager vi interval midtpunktet.
eller man kunne sige gennemsnittet af højderne her. Og det vil i det her tilfælde være 165. Her vil det være 175, 185 og 195. Og så er det altså det tal, vi bruger, når vi skal beregne middeltallet. Det vil sige, at vi siger 5 gange 165. Så vi antager, at der var 5, der var 165 cm høje. Det er selvfølgelig en antagelse. Det er et gennemsnit, kan man sige. Og vi antager, at der var 38, der var 175 cm høje. Der var 52, som var 185. Og så var der... nu kommer jeg til at skrive det omvendt. Byt med det 195 gange med 5. Altså 5, der var 195 høje. Og det dividerer vi så med det samlede antal observationer, som i det her tilfælde er 100. Hvis vi lægger 5, 38, 52 og 5 sammen, så får vi 100. Og det bliver så vores middeltal. Og det skulle gerne give 180,7. Som altså er gennemsnitshøjden for de her soldater. Se, den idé lader vi os inspirere af, når vi skal beregne variansen. Så vi siger 1 divideret med 100 minus 1. Og så skal vi have den her sum. Jeg skriver lidt skråt her. Den første xi her, altså den første observation, den siger vi så, at det er 165. Og fra den skal vi trække gennemsnittet, som vi lige har beregnet til 180,7. Det skal vi så sætte i anden her, og så ganger vi med, hvor mange der er af dem, nemlig 5. Og så går vi videre til næste led, som så bliver 175, som altså er intervalmidtpunktet i den næste gruppe her. Vi fratrækker middeltallet, 180,7 i anden, og ganger med 38, da der var 38 af de her observationer. Og så videre, og så videre. Og gør man det, så beregner man det her, så skulle man gerne få 44,96, som altså er variansen for det her sæt, og igen er spredningen. Det er bare at tage kvadratroden af de 44,96. Og det er jo altså spredningen, vi kan bruge til, som giver en direkte fortolkning af observationssættets fordeling omkring middelværdien.